Hej min ven. I dag skal vi læse Villads fra Valby, der passer sig selv. En gang blev Villads fra Valby syg. Han vågnede midt om natten og havde det meget mærkeligt og var ked af det og tørstig. Hans far og mor sagde, at det var fordi han havde feber, og den næste dag blev far hjemme fra arbejde for at passe ham. Villads havde det allerede bedre, og han syntes, det var temmelig kedeligt at være hjemme og være syg. Skal vi ikke tage i svømmehallen? Spurgte han. Men det kunne de ikke, sagde hans far. Det var slet ikke nogen god idé at tage i svømmehallen, når man lige havde været syg. Desuden var far meget træt efter at have passet Villads hele natten. Jamen, kan vi så ikke gå på legepladsen? Spurgte Villads. Han trængte sådan til at lege med nogen. Nej, vi er nødt til at blive hjemme, når du er syg, sagde far. Måske kunne vi lægge os og tage en middagslur sammen? Men det synes Villads lød meget kedeligt. En ting var, at man var nødt til at sove om aftenen. Han gad ikke også sove midt på dagen. Far tænkte sig lidt om. Hvis du nu får lov til at låne min computer og sidde og spille et spil, tror du så ikke, du kan passe dig selv lidt? Spurgte han. Det var Villads helt sikker på, at han godt kunne. Han ville rigtig gerne låne sin fars computer, for det var ikke så tit, han fik lov til det, og man kunne spille nogle virkelig sjove spil på den. Jeg tager bare en lille lur, sagde far. En time. Kan du sidde og hygge dig helt selv i en time, tror du? Villads nikkede. Selvfølgelig kunne han det. Da far gik ind og lagde sig, blev der meget stille i huset. Det var en lille smule uhyggeligt faktisk. Villads skruede op for lyden på computeren, men det hjalp ikke. Nu var det bare som om han ikke kunne høre, om der kom nogen. Han prøvede at slå lyden helt fra. Men så syntes han, at han kunne høre alle mulige mærkelige lyde fra huset. Det var heller ikke rart. Til sidst gik han ind og åbnede døren til mors og fars soveværelse helt forsigtigt. Han ville bare lige se, om hans far stadig var der. Det var han. Han lå og sov. Det var lidt mærkeligt at stå og se sin far sove, men Villads havde på fornemmelsen, at der ikke var gået en time endnu, så far ville nok blive sur, hvis man vækkede ham. Villads satte sig ned ved siden af sin far og gav sig til at vente på, at han skulle vågne. Det føltes som om, han sad der i meget lang tid. Far, hviskede han til sidst og ruskede lidt i sin fars arm. Er der gået en time nu? Far åbnede øjnene lidt på klem og rakte ud efter sin telefon. Nej, mumlede han og lukkede øjnene igen. Der er kun gået 20 minutter. Kan du ikke spille lidt mere? Eller se en film? Villads gik ind i stuen igen. Han havde hverken lyst til at spille eller se film helt alene. Til gengæld var han sulten. Han ville ønske, at far snart vågnede. Det var jo ikke spor sjovt at være syg, når man bare skulle passe sig selv. Og nu var han også nødt til selv at lave frokost. Han åbnede køleskabet og stod og kiggede lidt. Der var både spegepølse og leverpostej og smørost, men han havde ikke rigtig lyst til noget af det. Faktisk havde han mest lyst til flødeboller eller chokolade. Eller kage. Det var en god idé. Han kunne bage en kage. Han har godt nok aldrig før prøvet at bage kage alene, men han havde flere gange været med til at bage, og især til at slikke skålen. Og det virkede ikke så svært, synes han. Hvordan var det nu? Man skulle i hvert fald have en skål til dejen og en kageform til at hælde den op i. Villads tog en stor skål og forskellige former frem, og besluttede sig til sidst for en form, der var rund med sådan nogle flotte buer på siderne. Det ville se fint ud. Så skulle man have noget mel, sukker og noget kakaopulver, for det skulle være en chokoladekage. Vanilje ville han også have i, for det smagte så godt. Han pillede låget af og smagte lidt på det. Det var lækkert. Villads kunne virkelig mærke, at hans mave rumlede nu. Han måtte se at få bagt den kage i en fart. Hvad skulle han mere bruge? Æg! Der skulle også æg i en kage, det var han helt sikker på. Villads åbnede hurtigt køleskabet og tog en bakke med æg ud.
Desværre var han lidt for ivrig, så æggebakken gled ud af hånden på ham. Han greb efter den i luften, men for sent, og inden han kunne nå at gøre noget, faldt den på gulvet med et ordentligt klask. Nej! Vilas så sig omkring. Der var slimet, rå æg og æggeskaller ud på køkkengulvet og op og ned af skabene. Far ville sikkert blive vildt sur, hvis han vågnede og så, at Vilas havde lavet sådan et griseri. Han måtte se at få det fjernet i en fart, så han ikke fik skæld ud. Men hvordan skulle man fjerne smadrede æg? Han tænkte sig om. Måske kunne han støvsuge dem op? Men støvsugeren var så svær at bakse ud af skabet, og desuden larmede den, og så ville far vågne, før han var færdig. Vilas besluttede sig for at prøve med kosten, men æggene hang fast i kosten og fejebakken og var slet ikke til at feje. Der kom æg alle vegne, og det var helt utroligt ulækkert. Faktisk havde Vilas aldrig før tænkt over, at æg kunne være så ulækre. Han måtte se, om han kunne tørre dem op i stedet for. Vilas hentede et håndklæde, men det var også svært, for det var som om æggene ikke rigtig ville trænge ind i håndklædet, når han tørrede. Heldigvis hang der alligevel en del æggemasse fast uden på håndklædet, og det hjalp faktisk lidt. Han hentede nogle flere håndklæder, og efter et stykke tid lykkedes det ham at få gulvet nogenlunde pænt igen. Det klistrede stadig temmelig meget under fødderne, når man gik på det, men det var ikke sikkert, at far ville lægge mærke til det, når han var så træt, tænkte Vilas. Nu havde han jo ikke længere nogen æg, men han rørte mælk og mel og sukker og kakao og vanilje godt sammen i en skål. Det så næsten helt rigtigt ud. Dejen var måske lidt mere klumpet, end når hans far eller mor lavede kage, men den smagte godt. Vilas dyppede fingrene flere gange for at smage. Det var lækkert. Han hældte dejen over i formen, så skruede han godt op for ovnen og satte kagen derind. Nu skulle han bare vente. Vilas synes, at noget af det kedeligste i verden var at vente. Han sad lidt og kiggede ind i ovnen, men kagen bagte så langsomt, at man næsten ikke kunne se det. Så stillede han 2 tallerkener på bordet og lagde en brødkniv frem til at skære med, men da han vendte tilbage og kiggede ind i ovnen, så kagen fuldstændig ubagt ud. Han var nødt til at finde på noget andet. Det endte med, at han alligevel så en film på fars computer. Det var trods alt bedre end at sidde og kigge ind i ovnen, og det lykkedes ham faktisk at finde en tegnefilm, som han ikke havde set i rigtig lang tid. Faktisk blev han så opslugt af filmen, at han slet ikke hørte, at døren til soveværelset gik op, og far kom ud. Hvor var det fint, at du lige kunne passe dig selv lidt, sagde far og gabte. Så spærrede han øjnene op. Vilas, udbrød han. Hvad er det, du har lavet? Vilas fulgte fars blik. Der var kageforme og mel og kakao ud over hele køkkenbordet, og på gulvet lå en æggesnasket kost og fejebakke og en stor bunke meget klistrede håndklæder. Det så slet ikke lige så hyggeligt ud, som han havde planlagt. Jeg var bare sulten, og så ville jeg lige lave noget frokost, forklarede han. Frokost? Far stirrede på køkkenbålet og på gulvet. Vilas kunne godt se, at det ikke rigtig lignede noget, der havde med frokost at gøre. Det var bare fordi, jeg ikke lige ville væk dig, sagde han stille. Far tog sig til hovedet, nærmest som om det gjorde ondt. Vilas kunne ikke rigtig finde ud af, om han var sur eller ej. Nu tror jeg, vi er nødt til at hjælpe hinanden med at rydde op, sagde far så. Det ligner et bombenedslag. Behøver jeg være med til at rydde op, når jeg både har passet mig selv og bagt kage helt selv? Spurgte Vilas. Er det kage, har lugter af? Spurgte far. Vilas snusede lidt. Så smilede han. Far havde ret, der lugtede faktisk af kage. Ja, sagde han glad og satte filmen på pause. Og jeg kunne godt selv sætte den i ovnen. Men far hørte ikke efter. Han styrtede pludselig hen og lukkede ovnen op.
Det væltede ud med røg. Vilas' kage var flad og sort og lignede slet ikke nogen rigtig kage. Du må aldrig tænde for ovnen uden at aftale det med en voksen, sagde far vredt. Det var fordi du sov, og jeg var virkelig sulten, sagde Vilas. Far luftede ud og forsøgte flere gange at banke den brændte kage ud af kageformen. Men den var stenhård og sad helt fast. Til sidst smed han hele kageformen ud, og det var ærgerligt, synes Vilas, for han var stadigvæk sulten, og han kunne virkelig godt have tænkt sig et stykke chokoladekage. Resten af dagen synes Vilas, at hans far virkede en lille smule sur. Også selvom Vilas bare sad lige så stille og spillede computerspil og spiste den spegepølsemad, som far smurte til ham. Kom, sagde far til sidst. Du må hellere gå med mig ned og hente Emma i vuggestuen. Kan jeg ikke bare blive hjemme? Spurgte Vilas. Nu har jeg jo lært at passe mig selv. Men det synes far slet ikke var nogen god idé. Så Vilas var nødt til at slukke for computeren og gå med. Da de havde hentet Emma, blev far heldigvis i lidt bedre humør. Og det endte med, at de alle tre gik forbi bageren på vej hjem og købte en rigtig chokoladekage, som hverken var flad eller sort. Og da mor kom hjem fra arbejde, blev hun virkelig glad, for de havde gjort det så hyggeligt. Jeg passede mig selv, helt selv, mens far sov til middag, sagde Vilas stolt. Og jeg har også bagt en kage. Mor kiggede på kagen og spærrede øjnene op. Hold da op, har du selv bagt den? Spurgte hun overrasket. Ja, indrømmede Vilas. Det var ikke lige den kage, jeg bagte. Det var faktisk en anden. Det var historien om Vilas fra Valby, der passer sig selv. Kan du have det godt?